Jamen, det er jo lidt, når man ser en handicappet, om man, altså, man bliver lidt i tvivl om, om de vil have hjælp eller ej til for eksempel at gå over fodgængeroverfeltet, eller det ikke finde den rigtige cola, eller et eller andet. Man bliver sådan lidt, vil de selv gøre det, eller skal jeg egentlig, skal jeg spørge, om de vil have hjælp? Og er det irriterende, hvis jeg spørger, om de vil have hjælp? Ja, og man bliver sådan lidt, man ved ikke rigtigt, hvad man skal gøre sig selv, og hvordan man skal reagere og agere egentlig. Jeg synes, de handicappede skal blive bedre til at råbe lidt op, og ikke gøre så meget tabu ud af at få hjælp. Og jeg synes, at de skal, ja, altså selvfølgelig det her projekt, hvor man gør opmærksom på unge med handicap, og hvordan det egentlig er, det skulle der være noget mere af, så vi bliver mere oplyst om det. Ja. Jeg tager til Søborg, fordi der har jeg min træningsmakker, og så kender jeg stedet, da jeg kom derover i mange år. Nu har jeg brugt hovedet en hel dag og skulle have hjælp til dit og dat. Nu er det rart at komme derover, hvor man bare kan få lov til at være Mark Sonne, hvor man ikke bare kan slå hjernen fra og høre noget god musik og ja, bare være sig selv. Det hjælper ikke noget at sidde derhjemme i sofaen. Kom ud og så bare være åben omkring det. Så møder du Mette. Vil du helt sikkert møde Mette søde folk, der gerne vil hjælpe dig. Synes jeg, det kunne være okay at hjælpe ham med så godt han kunne. Og jeg bruger ikke så meget ekstra tid udover. Vi træner jo samtidig hver gang. Jo. Det gør han selv er tilfreds også. Altså, det er også vigtigt, om han kan mærke, at han får det ud af det, han gerne vil. Ikke? Det er jo det, der er problemet for mange. De tør jo ikke gå over til sådan en som Mark, fordi så ligesom om, så skal de træde over deres grænser lidt. Yeah. Jeg er jo ligeglad fuldstændig. Ja, men også det der med at snakke, fordi så ligesom om, så føler de måske også, at de skal bruge for meget tid, eller de skal forklare sig for meget, eller ja, på en eller anden måde, så virker det også sådan, de er også sådan lidt, måske en lille smule skræmte, så de går heller udenom. Altså, og så efter, vi kunne også mærke, efter jeg begyndte at træne med ham, så begyndte folk jo at hilse meget mere på ham. Fordi så ligesom om, at jamen, så var vi jo sammen, og hej Mark, hvordan går det? Hvor er Johnny hen? Eller de sagde til mig, hvor er Mark hen? Ikke? Altså, på den måde. Så det blev meget mere naturligt, ikke? Og mange af dem siger meget mere hej og snakker med ham. Det er også svært, fordi altså klamperne skulle i, altså allerede der, det er svært, fordi altså når han ikke rigtig kan se, hvordan de skal placere fødderne, og det er også meget akavet, altså. Ja. Jamen altså, man er bange for at gøre noget forkert, altså fordi man ikke har prøvet den her situation. Da vi var på vej ned ad trapperne, og man lige har cyklet og sådan noget, så er man jo meget, meget, ekstra meget bange for, at han falder for eksempel. Men det gik, og... Men jeg var bange, altså for at tænke, hvis der skete noget.